Mit navn er Henriette Rostrup, og jeg har netop udgivet min tredje bog, romanen Skygger, som jeg er meget glad for. Og jeg skal læse op lige fra det første kapitel. Der er en lokalpolitiker, Benedikte, som er en af romanens hovedpersoner, og hun er på vej hjem efter et sent aftenmøde på rådhuset, og det regner, sådan som det har regnet hele sommeren i København og omegn, med oversvømmede kældre og grå himmel, der kører i timevis. Og hun er på vej hjem i sin bil og glæder sig til at komme hjem til sin familie i Murmestervillaen i Brønshøj. Og så sender hendes mand hende en sms om hvorvidt hun gider at købe noget mælk med hjem. Så hun tager et sving ned forbi en kiosk. Og så sker der det her. Overkroppen flyver frem i et ryg. Brystkassen banker ind i rattet, så luften bliver slået ud af lungerne. Dækkene hviner, da hun bremser op, og bilen skrider ud til siden. Panden rammer et forsinket ryg forruden, før selen trækker hende tilbage igen. Smerten breder sig i røde bølger. Benedikte kigger fortumlet op og forsøger at orientere sig, hiver efter vejret. Bilen holder på tværs af Rantzausgade. Instinktiv panik ved fornemmelsen af, at der ikke er luft nok i lungerne. Åndedrættet er hurtige, overfladiske ryg. Sorte prikker danser i synsfeltet. Hun ved, hvordan der ser ud under skjorten. En brændende rød stribe for sikkerhedsselen. Måske et bøjet ribben. Hun må ud af bilen. Alligevel bliver hun siddende alt for længe med panden hvilende mod rattet. Hun løfter blikket mod bakspejlet. Der kommer ingen biler eller busser. Gaderne er tomme. Det suser i ørerne. En tung summen som havet i en musling. Og hun anstrenger alle sanser for at høre andre lyde. Men udenfor er alt for underligt stille. Kun regnen trummer uophørligt, og vinduesviskerne hviner hen over forruden. Så rækker hun ud efter dørhåndtaget. Halvvejs ind under højre forhjul ligger en spinkel dreng på nået 10 år. Håret er sort og strålende blankt, klistret ind til panden af regnen og den røde plamage, der breder sig fra et sted under hårgrænsen i højre tinding. Han har blå regnfrak på med røde striber ned ad ærmerne. Hætten er slået op over det spinkle ansigt. Lungerne trækker sig sammen og sender smertepile ud i kroppen, da hun hikster med hånden for munden. Angsten sætter sig som kvalme i knæene, der trækker sammen, som om nogen havde sparket hende i knæhæserne. Hænderne slipper ansigtet og griber for sig. Grus og skidt borer sig ind i den bløde, velplejede hud i håndfladerne. Hun rækker ud. Mærker drengens våde, varme kind. Famler ned under hans frakkegrave. Fingrene kan ikke finde vej. Halsen under tøjet er spinkel. Hun presser fingrene ned mod det smalle sted lige bag øret, hvor huden er helt tynd. Samler al sin energi om det. Langt væk, gennem kolde fingre, mærker hun den svage puls, der stadig pumper. Lettelsen spreder sig som helium. Lemmerne, der før blev tynget mod asfalten, svæver opad, trækker hende op og stå, så hun kan fylde lungerne med luft. Hun ser sig om, spejder op og ned ad gaden, må tørre regnen væk fra pandehåret flere gange, men ser hverken skygger eller billygter. Det føles, som om universet er gået stå og afventer situationen, før det igen hoster i gang. Hun ved godt, det ikke er sådan. Det er kun et spørgsmål om tid, før næste ryg fra Gyldenløvsgade suser forbi på vej ud af byen. Hun ser op på husfacaderne. Står der en mor et sted og venter på drengen? Der er ikke lys nogen steder, og Benedikte kan ingen mennesker se. Hvad laver sådan en lille dreng alene ude om aftenen? Så mærker hun den velkendte vrede skubbe lettelsen til side. Indignationen vælder op og får mavesyren til at bruse. Hvad fanden er det også for nogle mennesker, der lader deres børn løbe rundt om aftenen uden opsyn? Har de ingen respekt for menneskeliv? Det er altid ikke så underligt, at Nørrebro styres af indvandrerbander og rockere, når forældrene til synligheden er givet fuldstændig fortabt. Hvor har hun dog siddet mange gange med den slags sager, dengang hun var i socialforvaltningen. Drenge med hårde blikke, der ikke ville mødes hendes, og forældre, der hele tiden med deres kropssprog signalerede afmagt og resignation. Det er jo på grund af dem, hun overhovedet engagerer sig. Hun stamper i jorden for at få vreden ud. Hun må hjælpe drengen, og hun har ikke nogen anelse om, hvad hun skal gøre. Gaden er mennesketom. Forretningerne er lukkede, de fleste ruder mørket, lyset slukket. Der vælger et skært lys ud fra 7-Elevens foldedør længere oppe, men hun kan ikke se, om der er nogen derinde. Fjernsynets flimrende blå lys strømmer ud fra flere vinduer højere op i gadens ejendomme. Hun bøjer sig forover og griber fat om drengens krop.
Visker stille og samme bit til ham, at det nok skal gå, men han reagerer ikke. Benedikte trækker de spinkle arme for at få ham fri af hjulet, men det kræver flere kræfter end forventet. Hun får ikke ordentligt fat. Fingrene glider på den våde regnfrakke, og hun snubler bagover. Hans overkrop rammer jorden med et blødt bump. Hans øjne er åbne, men hun kan ikke se ind i dem. Benedikte knipper øjnene i for at holde drengens blik ude, men det har sat sig ubønhørligt fast på nethinden. Så rejser hun sig igen, skubber hans regnfrakkeærmer op, tager fat om de bare arme med et greb, der forekommer alt for voldsomt til den skrøbelige skikkelse, og med et hårdt ryg får hun drengen fri. Han giver sig, knirker, som havde hun netop vækket ham fra en dyb søvn. Hun slipper ham, som har hun brændt sig, opdager hudafskrabningerne i håndfladen. Hun hører dem, før hun ser dem, retter sig op og vender blikket ud mod Åboulevarden. Forlygterne, der flygter forbi, skærer hende i øjnene. Hun kniber sammen, forsøger at se ind i bilerne, ind bag rattet, men ingen stopper eller bare savner farten. Et kort sekund kan hun se en mand, der løber over i krydset nede ved det grønne parkeringshus, ned mod søerne, væk fra hende. Og hun løfter automatisk armen for at stoppe ham, tager tilløb til at kalde på ham, få ham til at hjælpe. Men der kommer ingen lyd. Munden forbliver lukket. Langsomt tager hun hånden til sig og bøjer sig ned over drengen igen. Hun er nødt til at få ham væk fra bilen, så hun kan køre efter hjælp. Det er det, hun siger til sig selv, da hun slæber ham ind på fortovet. Alt imens hun som et mantra med sig. Det skal nok gå, det skal nok gå. Det føles forkert bare at lade ham ligge i regnen, blandt opløste dankortbonger og cigaretskod. Uordentligt. Hun forsøger at stable ham op, så han sidder med ryggen op af den tomme butik, hvis rude er dækket af et tykt lag af koncertplakater og fotokopieret opråb til demonstrationer. Hun slipper ham og ser på sine hænder, der er lyserøde fra såret i hans pande. Stikker dem ind i armhulerne for at holde dem i ro. Fryser pludselig og bliver svimmel. Bøjer sig forover for at presse kvalmen ned i maven og ilden op til hjernen igen. Drengen er glædet til siden. Hovedet er vippet ned og hviler på hans skulder. Vægten hælder mod højre. Hun forsøger at rette på ham. Sæt ham op igen. Retter på hans hænder, så de ligger i hans skød. Små brune hænder med pæne, regelmæssige negle. Benedikte falder i staver med drengens hænder i sine. Hun må ringe til politiet. Det er jo det, man gør i sådan en situation. Man ringer til politiet. Hun har svært ved at give slip på drengen på de spinkle hænder, der trods vejret stadig er varme. Hun ser på hans ansigt. Han ser så rolig ud. Hvis ikke det var for blodet. Hun prøver at se på hans ansigt fra en vinkel, hvor man ikke kan se det, men uanset hvor meget hun drejer hovedet, dukker blodet op i synsfeltet. Hun slipper ham. Det giver et lille ryk i hans krop, da hænderne dasker ned mod hans lår. Hun stikker hånden i jakkelommen, finder telefonen og slår den op, taster 1-1. Så lyder det hurtigt dobbeltbip, og den summende fornemmelse i hånden rykker hende ud af vildfarelsen. Hun stiger forvirret på displayet. En ny besked står der ved siden af den lille gule kuvert. Hun klikker automatisk på den. Plus WC-papir, står der. Hun går hen til bilen og flår døren op. Hammer pedalen i bund, så hjulene skrider faretruende ud på asfalten. Svinger til venstre af Greffenfeldsgade. Holder for rødt i krydset, hvor bilerne passerer forbi en strøm af røde og hvide lys, som om intet er sket. Grønt lys. Til venstre ud på Åboulevardens sorte asfalt, der opsluger bilen. Endnu et anonymt køretøj i rækken af mange. Først for sent opdager hun, at hun har glemt mælk og toiletpapir. Holder ind foran Tariks kiosk. Ud af bilen. Det sortner for hendes blik, da hun får øje på bulen ved forlygten. En fordybning på størrelse med Vigas hoved. Hun griber ud og må læne sig op af den varme køler. En rød stationcar parkerer bag hende. Bilen er proppet med børn og hockeystave. I bagruden en trekantet børn i bilen stikker. En mand i vindjakker og gummistøvler stiger ud og får øje på hende. Vender sig om og siger noget til flokken på bagsædet, før han går op til hende. Er du okay? Hun forsøger at smile. Har det fint, jeg rejste mig for hurtigt. Retter sig op, bevæger sig over mod døren som en træk-op-dukke med slidt fjeder. Klokken ringer, da døren går op. Hen til køleskabet. Mælk. Så hylderne med dagligvarer. Toiletpapir. Hen til kassen. Dankortet frem. Vente på godkendelse. Bip. Alt er godt. Husk dit kort, siger manden bag disken. Det er ikke ham, det plejer at være. Hun får øje på uret på kasseapparatets display. Røde digitale tal, der blinker. Alt i alt er der gået 20 minutter, siden hun forlod parkeringskælderen. Og så må I læse, hvad der sker.